Få fingrene i din helt egen Comkeen-taske til salg nu på Comkeen.shop. Hello, det er Comkeen her. Velkommen tilbage til Time Travel Adventures, hvor jeg håber, at jeg stager mildt til så fed som min familie. Den er rigtig, rigtig god. Og hvorfor skulle den ikke være det? Vi er nået til det vilde vesten. Det betyder, at vi kun mangler det vilde vesten, og så kommer finalen som den næste og dermed sidste. Vi havde været igennem helt vildt mange. Og vi har ikke rigtig gjort noget. Jeg har ikke lavet nogen af de her quests eller noget. Jeg har et pet eller andet sted. Har jeg ikke? Vi har den der unequip. Hvor er den henne? Hvad? Hvorfor kan jeg ikke equip den? Øjeblik, vi prøver lige at unequip den. Unequip. Det er equip. Er den der så nu? Den er væk, ikke også? Jeg ved ikke, hvor den er. Det kan være, den dukker op, når vi kommer ind. Men i dag skal vi til det vilde vesten, og jeg har forberedt mig en lille smule hjemmefra. Fordi jeg ved, at i det vilde vesten, ikke også, der har man en helt særlig ting på hovedet. Og det skal vi selvfølgelig også have. En rigtig vaskeægte cowboy hat. Sådan den er. Den sidder lidt mærkeligt, vil jeg sige, når man har headset på. Ja. Så det er sådan, den ser ud, ikke også? Synes du, det ser sjovt ud? Det er altså ikke, fordi det skal se... Nej. 1884, Arizona. Det vilde vesten. Jeg er mega klar til det vilde vesten. Jeg mangler bare en seksløber. Yeehaw! Okay. Vi er i det vilde vesten nu. Hey! Roberto er tilbage! Roberto is back. Nice. Okay, så er vi klar. Okay, hvad kan vi gøre her? Vi kan tage en revolver. Vi kan tage de gyldne revolver. Det er billigt! Vi har de gyldne revolver nu. Vi har den almindelige. Piu, piu. Vi har den gyldne. Hvad er forskellen? Okay, kan jeg ikke have en i hver hånd så? Jeg føler, at jeg burde kunne have en i hver hånd. Okay, der er sikkert bandits ind i det vilde vesten. Men bare rolig. Vi har Roberto. Vi har hatten. Vi har den gyldne. Den kan sidde sådan, den er. Det ser godt ud der. Sådan. There we go. Jeg ved, hvordan man tager en hat på, mand. Nice. Okay. Så det herinde, der er bandits over det hele, eller? Skal vi herinde? Oh god, hvad skal vi herinde? Denne by er ikke stor nok til at spække. Se, vi er ankommet til byen. Det kan jeg da godt se. Jeg har også jo, ikke også? Lil Nas X. Er det sheriffen? Vi kan ikke rigtig finde ud af, hvor den der gem er henne, siger Tim. Lad os snakke med sheriffen og se, om han ved noget. Det var sheriffen. Lil Nas X. Hey buddy. Det var en joke. Er der ude, sheriffen? Det er sheriffen der. Okay, det var ikke sheriffen, mand. Det var en anden en. Det her, det er sheriffen. Hej, sheriff. Ved du noget om, hvor der er en eller anden kraftfuld krystal her i nærheden? Det er sheriffen. Ham med overskægget på næsen er sheriffen. Det ser ud som om I ikke rigtigt herfra, ikke også? Jeg ved ikke, hvorfor han får den accent, når han er fra det vilde vesten. Jeg ved lige præcis, hvem det er, der kan hjælpe jer. Ja. Så han ved, hvem der kan hjælpe os. Jamen, det er jo bare skønt. Men først så er jeg nødt til lige at finde ud af at lave en aftale med de der banditter, som bliver ved med at komme ind i byen og tage alle tingene. Okay, I kan finde den op nordpå i lejren. Okay, der er nogle røver op i en eller anden lejr op nordpå, og den skal vi lige op og lave en eller anden aftale med. Og det her, det er den ene aftale, vi kan lave, og det her, det er den anden aftale, vi kan lave. Vi kan lave to forskellige aftaler. Så lad os gå over og lave en aftale med dem herovre. Det er dem herovre. Følg efter Tim til bandit band. Piu, piu. Det sker der ikke noget. Hvad sker der? Kom nu efter. Følg bare efter Comkeen. Jeg tror lige, han havde... Har han to af ham der? Hallo, det er mega snyd. Portal Gamer. Okay, Timmy, det herovre. Timmy, vi har fundet det, ikke også? Timmy, det her. Tim. Okay, snakker du med dem, eller skal jeg snakke? Jeg skal lægge den der væk, men hvis vi snakker med dem. Se alle sammen, der er de. Dante, der er Speedy, Chewbacca, Gunslinger og Samson. Og Samson, det er ham. Au! Skade med, vi er sammen, der er boss. Stop med at skyde der på mig, mand. Okay, de skyder løs. Piu, piu. Chewbacca, you're going down. Okay, så... Er det et spøgelse, det der? Det var ikke et spøgelse. Så det her, det er vores out, vores... det var tæt på. Det var lige før, vi døde. Hvad sker der? Jeg gjorde ikke engang noget. Hatten hjælper overhovedet ikke. Okay, den skal sidde sådan her, måske. Jeg ved ikke, den sidder ikke så godt, hatten oven på headsetet. Sådan, det er super, det her. Okay. Men vi skulle lave et aftale med dem. Nu har vi bare slagtet dem. Det er ikke en aftale. Okay, det kan være, det er fint. Det kan være, det er fint nok at aftale med Roberto. Lad lige mig ikke blive forrest. Du er min slave, kan man sige. Hvad? Du har dynamit, kæledyr. De andre har nogle mega fede pets. Jeg har også. Roberto er også fed. Altså, det er ikke det, jeg siger. Det er ikke det, jeg siger. Prøv at se, hvor mange vi stadig er tilbage. Der er slet ikke nogen af os, der er døde nu. Jeg har været op og lavet... Hvad synes du om, at I har håndteret de der banditter rigtig fint, og I er stadig i live? Det er det, de kalder mig. Banditdræberen Comkeen.
så må jeg hellere leve op til mit ord nu, ikke også? Og sige, hvor den der gem er henne. Der kommer en gut ind i salonen i morgen, og han kan fortælle jer, hvor I kan finde den gem. Så skal vi vente til i morgen. Hold op. Det her sted er meget fedt. Hvad er det der? En bro? Nu går jeg hen til groen alle sammen, og så får jeg lige en god nat søvn. Men hvor er inden... Nå, okay, vi finder den. Vi finder den sådan. Vi finder den sådan der. Det er fint nok. Det skal nok gå fint. Okay, første vælger til værelse. To værelser? Jeg skal eddermame have mit eget værelse. Vi skal have mere end to værelser. Er der kun to værelser på hele det hotel? 245 rubel. Okay, er der en anden, der lige betaler? Fordi jeg har glemt mit kort. I kan bare mobile pay mig, så skal jeg nok... ja, så vi klarer den bagefter, også? Hvis der er en anden, der lige lægger ud, kunne være fedt. Bare rolig, mand. Jeg har betalt for alt sammen. Okay, tak skal du have, Tim. Så ser fint ud. Og Peter hedder han. Luk os nu ind. Vi skal ind. Vi skal ind. Okay. Okay, er det hernede? Det er hernede. Jeg tror, det er hernede. Vær forsigtig. Forsigtig. Jeg skal ikke være forsigtig. Jeg har en kobberhat. Jeg har to pistoler. Jeg kan love dig for, at jeg ikke skal være forsigtig. Kom her. Hvem skal sove under mig? Alle sammen, find sted at sove. Altså, prøv lige at lade være med at skyde indenfor. Det er lidt irriterende, når I gør det. Okay, jeg kan gøre sådan her. Det er mega fedt. Stor fan. Han er stor fan. Så skal vi helt ud. Helt ud. SFO Cola. Jeg tænkte nok, jeg synes da ikke, det var en ven af mod. Okay, det var bare skønt. Det var bare dejligt. Hvad er sket der nu? Er der nogen, der ved? Peter er død. Hvad snakker du om? Peter! No! Hvordan skal du... Okay, boss! Nej! Okay, jeg ved, I ikke er fra den her tidsperiode. Oh no. Hvem er du? Jeg er kommet for at beskytte artefakterne, som vi prøver at stjæle. Og jeg sidder fast. Nej. En af jer skal ofres. Okay, hvis I... Ellebelle, det blev desværre dig. Harun, det blev desværre dig, der skulle ofres. Vi skal vælge, hvem... Jeg kan ikke stemme. Jeg kan ikke trykke på noget. Jeg kan ikke zoome ud. Der er ikke noget, der virker. Okay. Okay, Steve, jeg er ked af det. Du vandt desværre. Så du vandt at blive offret. Ej, det er... stakkels Steve. Puh, Steve. Uff, han døde. Okay, det er jeg ked af, Steve. Jeg er glad for, det ikke er mig, selvfølgelig, men... det er, hvad der kan ske, åbenbart. Se, det er, fordi jeg havde hatten på. Så længe man har hatten på, ikke også? Så kan spøgelsen ikke gøre noget. Det er derfor, de gik med hatte i det vilde vesten. Jeg sidder mega meget fast her. Juhu. Hvorfor er Peter død? Ja, det ved jeg da ikke. Jeg har ikke gjort... Jeg sidder fast i døren. En eller anden åben døren. Tak. Hallo. Jeg sidder sygt meget fast. Okay, det var bare skønt. Hvad skal... Please sig, jeg ikke er død. Please sig, jeg ikke døde, fordi jeg sad fast i døren. Det var en underlig nat. Ja, og Steve er død. Skal vi ikke sørge over Steve, eller hvad? Vi er nødt til at komme ind til salonen og finde den der cowboy. Okay, salonen det var... Det har jeg fundet salonen. Det her det er salonen. Alle sammen, følg efter, kom kin. Det herovre. Der er Thanksia. Der er Kev. Der er Bretty Weezy. Der er bartenderen. Og ham der ikke hedder noget. Han ligner, der lige stod af for et fængsel. Er du lige stået af for et fængsel? Hvorfor går altid med skyder? Vi skal spare på kuglerne. Jeg ved godt, hvor den der gem er henne, som I leder efter. Er det rigtigt? Sagde Jim Milton. Men jeg har brug for, at I gør noget for mig først. Hvad skal vi gøre for dig? Vil du have min hat? Fordi så siger nej. Det bliver det ikke. Kan I se den bandit derovre? Jeg har brug for, at I udfordrer ham til en duel. Hvem? Ham der er allerede død. Wee, han er allerede død. Hvis de klarer ham ikke også, så fortæller jeg, hvor den der gem den er henne. Super. Hvem gør det? Så vil jeg sige, så er det... Ja. Steve er tilbage! Okay, vi er nødt til at vinde den her duel. Gutter. Gutænder. Det er meget vigtigt, at vi vinder den her duel. Han er næsten allerede død. Hvor er der ham dernede? Hallo? Hvordan gør vi det her? I er 1000 år for tidligt på den, hvis I tror, I kan klare mig. Det er mærkeligt. Hvorfor er det mig? Crap! Nej! Jeg så ikke, hvad vi skulle. Okay. Jeg har et liv tilbage. Så er det en andens tur, tak. Jeg forstod ikke, hvad jeg skulle. Hvem er punkten nu, hva'? Jeg gjorde det da. Gjorde jeg ikke? Ramte jeg ikke lige præcis, så den var i det grønne? Anders, redigerer det lige, så det synes, om jeg ramte den lige præcis i det grønne. Fordi det gjorde jeg. Det var helt tydeligt. Alderen vil jeg kan se det, hvis vi spiller det i langsom gengivelse. Okay, nu kan vi spørge Caravan, hvor den der... Goddammit. Jeg har en death, det tæller ikke.
Vi har en zero death, hvor det tæller. Tak for hjælpen, gutter. Ham der, han havde været et kæmpe problem for mig i mega lang tid. Super nederen fyr. Gemmen, den er på to. Men I har kun én chance for at få det. Et tog? Skal vi røre tog? Hvordan kan vi så overhovedet stoppe tog? Jeg ved det. Jeg ved, hvordan man stopper tog. Jeg ved, hvordan man stopper tog. Jeg ved det. Jeg ved det. Man lægger en lille... Nej, man går ud foran... Nej, men jeg ved ikke. Jeg ved ikke, hvordan vi skal stoppe det tog, ikke også? Skal vi springe bro i luften? Okay, det kan vi også bare gå direkte til at springe bro i luften, selvfølgelig. Der, okay. Så gør vi bare det. Hvor er det... er det det deroppe? Vi er nødt til at finde noget, vi kan bruge. Er der ikke nogen, der fjerner ham her? Han trækker stadig, han er i live. Han er stadig i live. Åh nej, jeg har mistet min... Jeg har mistet min gyldne... Jeg gør det altid. Jeg får et mega fedt våben, og så mister jeg det, fordi jeg dør uden at det tæller eller noget. Så hvor er... Kan jeg ikke få den tilbage på en eller anden måde? Okay, der er vagter inde i det der hus der. Oh god. Der er vagter inde i det der hus, hvor de har TNT. Vi skal ikke lade vagternes lys røre ved os. Yes. Det lyder næsten som en obby. Og hvis der er noget, vi kan gå til... Så er det obby, og hvis du rører ved lyset, så vil du dø. Ikke gå ind i lyset. Okay, okay. Det kan vi sagtens. Okay, vi skal bare ikke røre lyset. Super nemt. Super nemt. Super nemt. Aaaaaah! Hvor var det unfair det der? Okay, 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 okay. Bare rolig, bare rolig. Vi er nødt til bare lige, vi er nødt til lige at se, hvordan det er, de bevæger sig, de her. Det er det. Det er det, vi ikke ved jo. Så er det med en minut her. Okay, okay, okay. Her. Okay, vi skal finde den der TNT. Er det her? Jeg har gjort det! Kom, King, gør det! Først... Der, jeg gjorde det! Du tog den! Jeg havde ham der. Vi kan ikke komme ud den vej. Good job! Vi har fundet TNT'en! Ja, hvad så nu? Hvad så nu? Det er nogle meget nærsynede vagter der. De kan ikke se så langt. Lad os springe det tog i luften! Lad os da gøre det, mand. Lad os da gøre det! Gør det, men jeg skal bruge min gun. Han lader stadigvæk! Han hænger stadig trækker vejret. Hjælp mig! Jeg vil give dig alt mit guld, hvis du hjælper mig. Hej! Du får alt mit guld. Hej! Det skal ikke have hjælp. Hvor skal vi derover? Hvor skal vi hen? Jeg ved ikke. Vi følger efter. Okay, vi følger efter. Tilbage! Det er nok ude på broen, det skal ske. Det er nok ude på broen, det kommer til at gå ned. Det er der, vi får den. Det er der, vi gør det. Det er et ekstra liv. Ekstra liv. Det talte jo ikke, at døde, vel? Så får man automatisk et ekstra liv. Er I sikre på, at vi springer det her tog i luften? Hey, don't be silly. Ja. Nu skal du ikke være klodser, vel? Vi skal selvfølgelig springe det her tog i luften. Vi skal bruge TNT'en, tak. Kan man falde ned der? Hvad skal der, hvis vi falder ned der? Det lyder som et kæmpe problem. Okay, før jeg blev en ekspert i tidsrejser. Hvad så der? Spørger jeg nok. Tilbage. Der plejer jeg faktisk at lege med eksplosiv og sprængstof inde i militæret. Okay, fedt. Det var sådan, jeg mistede min arm. Han mistede sin arm. Det har jeg set. Oh god. Oh god. Okay, we need to go. We need to go fast. Wow, der er ikke noget tog endnu. Alle sammen slapper af. Whee! Okay, okay, okay. Hvem, må jeg trykke på den? Må jeg være ham, der trykker? Jeg vil gerne være ham, der trykker. Den kommer nu. Gør vi den nu? Yeah! Sådan. Big, big explode. Okay, fedt. Hvor er det henne nu? Nice job, but how are we gonna get down there? Vi kan jo bare hoppe. Kan man ikke? Det kan man ikke! Okay, det tæller ikke. Altså, i Roblox plejer der ikke at være fall damage, så det underligt er det nu, ikke? Så det tæller ikke. Det tæller ikke. Hvor skal vi den her vej ned? Skal vi nå her ved langt? Vi kunne bare hoppe dernede, mand. Vi kunne lande i vandet. Alt ville være fint. God. Jamen, skal vi løbe hele vejen dernede? Godt, vi har taget hatten på, fordi det, solen står skarpt i dag, ikke også? Det er derfor, man har en kobberhat på. Det er fordi, så får man ikke solen i øjnene. Eller man får skygge på ansigtet, eller... Jeg ved, det er noget af den stil, ikke også? Så er vi så her. Det her, det er et super sted at være. En oppe... Er du... Goddammit. Okay, det er et problem. Et problem. Hvis der er noget, vi er gode til på kanalen, så er det oppe. Jeg er faktisk glad for den oppe, vil jeg sige. Fordi jeg plejer klart de her i første forsøg. Medmindre de er fuld af fejl og bokser og sådan noget. Så umiddelbart tænker jeg, det bliver fint. Og er vi i gang? Wee! Vi er i gang. Jeg kan ikke se en dadel. What? Jeg kunne ikke se noget. Så tæller det selvfølgelig ikke. Nej, hvis man ikke kan se noget, så tæller det selvfølgelig ikke. Nu stopper du, Tim. Det der talte overhovedet ikke. Jeg kunne ikke se den jo.
så er det jo klart, at jeg ikke klarer den. Hvis man ikke kan se det, så er det svært, så er det svært, ikke også? Så vil jeg gerne. Så kan man selvfølgelig ikke klare den. Kom her. Jeg kan ikke se en hånd for mig her. Vi skal derovre, skal vi? Der er en, der kommer forbi. Ah! Vi gjorde det. Hvad så nu? Okay, ikke derovre. Kan vi komme derovre, tror jeg? Nej! What the crap? Den her oppe er sygt mærkelig. Okay, den her oppe er sygt mærkelig, ikke også? Der er noget helt galt ved den her oppe. Det er derfor, der er jo ingen, der kan klare den. Altså, det tæller selvfølgelig ikke. SFO Cola, du skal da også. Du skal da... Du vil ikke bare lade mig gøre det. Wee! Okay. Så vi ikke kommer videre der. Jeg tænker, vi kan komme derover, tror jeg, ikke? What? Jeg hoppede! Alle sammen så det. Alle sammen hørte det. Alle sammen så og hørte, jeg gjorde det. Ikke også? Så tæller jeg selvfølgelig ikke. Men nu ved vi det. Nu ved vi, hvordan man gør. Okay, så er det ikke nogen problem. Nu ved vi, hvordan man gør. Så klarer vi selvfølgelig første forsøg. Det er derfor, det kan være svært nogle gange. SFO Cola er stadigvæk. De venter bare på, at jeg gør det. Kom. De lader bare mig gøre det. Okay. Og rolig. Se, man kan ikke gå på den der. Kan man? Okay, man kan godt gå på den der. Alle sammen slå af, man kan godt gå på den der. Nemmeste oppe ever. Hvad så er det udspil? Der er tog. Tror jeg skal ramme? Jeg ved da ikke, om jeg skal... Okay. Altså, slap af. Ikke noget problem. Ikke noget problem. Vel? Så noget det her ikke er, så er det problem. For sådan en oppe champ, som kom Kina. Okay, hvad skal vi? Skal vi videre derovre, tror jeg? Det kan man da ikke, det der! What the crap? Det tæller der overhovedet ikke, det der. Det forstår jeg ikke. Hvordan kommer vi videre derfra? Det er så et spørgsmål, ikke også? Kom, Kien, kom. Hvad snakker du om? Vi skal klare op en, ellers så kommer vi ikke videre. Nå. Alt det her nemt. Alt det der super nemt, ikke også? Det var fedt, hvis de også hjalp. Det ser ikke ud, som om de gør det. Det er Kom, Kien, der skal gøre det hele. Det er fint nok. Heldigvis er jeg oppe i champ. Se, ikke noget problem. Ikke noget problem. Det er. Se, alt det her er nemt nok. Alt det her er super nemt. Så er vi kan ikke komme derovre. Vi skal derovre, ikke? Det må være herovre, vi skal skulle. Der er ikke nogen andre steder, vi kan komme hen. Jeg hoppede! Gjorde det. Okay, så skal vi bare herover. Hvad skete der? Så er vi her. Jeg har ikke taget særlig mange forsøg. Bare roligt. Jeg tror 2 eller 3 forsøg eller sådan noget har taget noget hertil. Så det er ret nemt. Super nemt oppe i det her. Skal vi bare her. Nemt. Skal vi bare derovre. Nemt. Okay, ved du hvad? Jeg synes den var der. Der var et eller andet, der var en bug, der lige gjorde, at den ikke var der. Jeg synes, den var der, ikke også? Der er ikke alle hoppet ud af den her. Alle hoppet ud af det her spil nu. Der er kun mig tilbage.
Så i stedet for at bruge 200 Robux, så sådan er vi klaret den. Alt sammen. Okay, det ser ud som om det her er en slags elevator. Jeg kan ikke se noget som helst. Holy moly. Timmy, er der noget efter os? Timmy. Jeg ikke kan lide det her. Timmy, fordi hvis der er nogen, det er kun mig, der kan dø. Der er ikke andre, der kan dø her. Udover dig selvfølgelig, Timmy. Skynd dig herind. Jeg er inde nu. Hvis det der spøgelse æder mig, fordi du er mega langsom, så hisser mig op. Hvordan? Spøgelser kan ikke gå ind i elevator, gennem elevator. Ja, lad os gå længere ned. Det er en god idé. Lad os gå dybere ned i minen. Fantastisk idé, du kom på der, Tim. Det vil jeg sige. Wow. Skal vi ikke tage op i stedet for? Nej. Der er kun os tilbage. Alle andre er døde. Men nej. Vi skal selvfølgelig dybere ned. Det er klart. Okay, Tim. Sig det bare lige. Det ser ud som om elevatoren er gået stå. Okay. Der kom den så det sidste stykke. Det ser ud som om vi kom ud i live. Okay. Så vi var ude. Vi gjorde det. Lad os stille os op og lede efter min power gem. Den er her et eller andet sted. Jeg kan se den. Nu siger det bare lige. Jeg tror, det er den der. Ikke også? Jeg tror, det er den her. Nu tager jeg den. Og jeg er ligeglad med, om der er spøgelser, eller jeg tager den. Se en dejlig lyd. Oh no. Hvad tror I skal med den her? Ja, det er min. Jeg havde den med hjemmefra. I er anholdt alle sammen for at ødelægge jernbanen og sådan noget. Okay, og I har også slået kromutter ihjel. Der vil jeg sige, det, lige det der var ikke os. Alt andet, det er rigtig nok, det var os. Men det der, det var ikke os. Bliver vi anholdt nu? Jeg troede, vi skulle slås med dem. Okay, de har ikke taget en pistol. Timmy! How are we going to get out of here? Jeg ved det ikke, Timmy. Jeg ved det da ikke, Timmy. Det gik så godt. Det gik så godt. Prøv at se, om du kan finde et eller andet, vi kan bruge. Okay, jeg har fundet en knap herovre. Kan vi bruge den måske? Gør det. Hvordan slipper vi ud? Okay, vi kan vælge. Place TNT eller find another way. Place TNT, yeah. Okay, Tabray, hvis du lige placerer noget TNT der, så tænker jeg, så kan vi komme ud den vej. De har ikke taget min pistol, og de har ikke taget din TNT. Hvor væk er det? Jeg har noget TNT i lommen fra før. Okay, selvfølgelig har jeg det. Okay, så går jeg lige herover. Skal jeg gøre noget? Whee! Vi gjorde det, Tabray. Vi gjorde det. Kom alle sammen. Der er kun mig, Timmy. Der er ikke... Alle sammen er der ikke. Der er kun mig, ikke også? Vi har ikke meget tid. Okay, er der overhovedet nogen efter os? Timmy, vi har god tid. Der er ikke nogen efter os. Men har vi krystallen? Goddammit. Hvad sker der nu herovre? Timmy, hvad er nu det her? Hvem er Jim? Giv mig den der. Jim, hvad er der sket? Hvordan er nu kommet så meget? Han er ved at dø. Det kan jeg godt se. Kom, vi hjælper. Nej, skynd jer, tag den der gem fra mig. Okay, skal jeg også tage en af dine arme, eller skal du bruge dem alle sammen? Jeg tog fejl af dig. Det gjorde han, hvis der er noget, vi er gode, så er det her. Jeg har taget gemmen, gutter. Gutter og gutterinder. Hvor kom du overhovedet fra? Det er den onde gem fra tidligere. Tim er den gode, og Jim er den onde. Hvem er det, vi ikke skal stole på? Han sagde, der var en, vi ikke skulle stole på. Men hvem er det? Det er bulleravnet mørkt. Oh god. Nu mangler vi kun slutningen. Jeg tror, vi klarede den. Men der er en, vi ikke synes. Der er en forræder. Der er en, vi ikke må stole. Hvem er det? Oh god, nu vil jeg vide, hvad... Okay, vi gjorde det. Vi mangler kun en krystal nu. Så kan vi... et eller andet. Så kan vi få gratis grøn energi, eller der er et eller andet, ikke også? Den kommer først den 2. august. Glæder jeg til afslutningen på Time Travel Adventures? Jeg glæder mig. Hvis du glæder dig, så kan du vise det. Super dem, ligesom de andre videoer. Ved at trykke på like-knappen. Det er rigtig, rigtig gode til, og det er jeg rigtig, rigtig glad for. Så tak til alle jer, der ser og liker mine videoer. Det sætter jeg pris på. Så i dag, tak fordi I så med. Jeg håber, I bliver ses i næste video.